Ja, bare rigtig flot at have det under. En forsinket hilsen til dig, Charlotte. Et stort tillykke. Og alt held og lykke med den fremtiden. Og selvfølgelig også en hilsen til hele familien. Jeg håber, I havde en rigtig god lørdag. Ja, lige nu der er jeg i Karibien, lidt nord for Honduras. Og jeg har faktisk været for 11 år siden. Jeg finder bare på noget, der hedder Waterkeep. Og her er bare rigtig lækkert. På fredag, der tager jeg tilbage til Guatemala. Jeg vil lige skrive ved der. Ha' det rigtig godt alle sammen. Hej.